temperaturen er 12 grader og 14 grader. I dag vil jeg så ind og kigge på nogle af seværdighederne i Kato Paphos. Jeg skriver lige hjem til Rikke for at høre om vejret. Okay, det kan man ikke lide. Det her er tydeligvis Kato Paphos. Ved Paphos katakomber, der hænger man tøj op i et træ, og tøjet symboliserer, at ens bønner er blevet hørt. Sådan en katakomb styrtede sammen over nogle levende på et tidspunkt, og der udsprang der kilde. Det her ser ud til at gå langt ned i dybet. Det er et kæmpe stort rum herinde i klippen, og midt i er der lavet sådan en stolpe til at holde det hele omme. Katakomberne blev blandt andet brugt som beskyttelsesrum. Udsigten op ovenover katakomberne. Overalt er der underjordiske gange.
Så er det jo lidt smart, at man kan slå rundt på sengen, så kan man tage solbad ud af altanen. Det er åbenbart meget almindeligt, der er gudstjeneste her om aftenen. Rigtig mange af vejene er ensrettede. Det var det her billede, jeg aldrig nåede at få, inden jeg blev drønt ned i går. Så en skriftestol, hvis nogen har noget at skulle skrifte. Så ud i den store verden igen. Tre kilometer op ad bakke, så er vi på vej til markedet. Så er jeg på rette vej. Så er vi kommet til markedet. Det minder jo meget om det i Tyrkiet. Men det er også tyrkere, der driver det. De er knap så mange mennesker. Overalt er der træer med greb og appelsin. Det er det arkæologiske område, som jeg ikke kommer ind og se den her gang. Det er blevet fredag morgen, og hver morgen kunne vi op til 16 grader indendør. Og 12 grader ude. Til gengæld er det næsten vindstille. Her der hedder det ikke bare wait and go. Wait and cross with care. Benzinpriserne er cirka 7,5 kroner literen. Og en parkeringsbøde, det kan man altså også godt få hernede.
det er så tilsyneladende inde i rådhuset. Hun er ved at blive gift inde bagved civilt. Etnografisk museum. Jeg er så kommet ind i Etnografisk museum, hvor jeg fik billetten og bogen for en special price. 3 pund. You first go downstairs and use as much time as you want. Then come back here. Og netop som man kommer ind i dybet, så hænger der en elbær. Her er Kristoffer. Her er der gamle mønter. Jeg er selvfølgelig nødt til at have et kypriotisk flag om her. Her vil sidde en gymnastiktime på en militærskole. Og herovre på den anden side har vi den arkæologiske park, fyldt med katakomber. Sådan ser swimmingpoolen ud. Skulle have boet her i nummer 2, lige ved siden af restauranten med udendørs højtalere. Og dem her, dem kommer du op til sammen, gør du ikke det? Så skulle man jo tro, at den her cykel er den samme, som var gået igen flere gange. Men det er det ikke. Den anden blev jeg kørt ned med for en halv time siden. Det her er ved Municipal Beach med solnedgangen.
Slut på en hektisk onsdag. Sydøstlige Kato. Panos. Hoffers.